Velkommen til Fortnite Chapter 5 sæson 2 er fuld i gang, og det er en sindssygt fed sæson. Man kan flyve rundt med de her helt nye Mythic-vinger, og ikke nok med det, kan man også kaste lyn efter andre spillere. Vi har fået 4 helt nye steder på kortet, samt 4 medaljer, som giver ekstra evner, når man samler dem op. Herudover har vi selvfølgelig også fået nye våben, items og meget mere nyt, vi også skal se på, så husk at se videoen helt til slut, for du har ikke lyst til at glemme af noget som helst. Er du på udkig efter en ny computer, så laver Shark med nogle af de fedeste PC'er og har et kæmpe udvalg ind på deres side. Med koden GoldenJPC får du 300 kroner rabat på en custom PC. Ikke nok med det, så med koden GoldenJGear får du 25% på Shark Gaming's egne mærker, som er alt lige fra tastatur, stole, skærm og mere nu. Optimer din spiloplevelse og tag det til det næste niveau på sharkgaming.dk. Så hvis vi åbner kortet, så altså, kommer 4 nye steder, vi skal altså herned til, fordi det ser altså sindssygt ud af sted dernede. Og skal vi ellers bare ned og tjekke alt det nye ud, der er kommet, og se på hvilke våben og alt sådan noget, der er tilbage. Og medaljerne, de er også blevet lavet om, så de er helt ikke længere med den. Så kan de noget andet fedt, så det glæder mig sindssygt også meget til at prøve. Vi selvfølgelig tager det her skin på fra ballpasset, og hvis du har købt ballpasset nu, men jeg skal det på et eller andet tidspunkt, så husk at bruge kugonen til itemshoppen, hashtag reklame for min kode. Men lad os prøve at lande herop. Der har vi en guld chest. Og I se, det er sindssygt nice, det der. Der har vi altså de der lyn der fra Søvsa. Det er cool nok, men jeg ikke har nogen SMG eller shotgun. Det kunne jeg godt bruge. Der var SMG der. De får poppet noget af alt det her side der. Så bare lige bækselet ned. Og det her lyn her, det kan altså eskalere igennem builds. Så det er sindssygt OP. Men en anden ting, vi også skal prøve at finde, er altså de nye vinger, der er kommet. Og man kan flyve rundt. Og der har vi splashes, de er altså også kommet tilbage igen. Og det ser der bare sådan en guldskulptur overalt. Og derovre ser altså sindssygt nice ud. Så det her det er altså et af de nye steder. Og så er der et sted hernede. Det er et andet sted, der er kommet. Og så er der altså to nye steder herovre. Det er alle de steder, man kan få de der medaljer der. Altså 4 stykker i den her sæson her. Og se en herinde. Yep, de der. De får splashet. Shockwaves. Nice. En. Er der en til der? Jeg tror, vi er så faldet lige om lidt. Hov, du har shotgun. Hej, jeg rammer dig for 90. Jeg kommer til at lave så mange fede videoer i den nye sæson her, så glem ikke at abonnere, hvis du allerede har gjort det. Nu prøver vi altså at lande her det nye sted med den. Jeg er bestemt ikke den eneste, der er 4-5 andre, der også lander her. Sniper, ikke så godt. Jeg skal altså have en shotgun på en eller anden måde. Allerede en, der er shotgun der. Så hvad er chancen lige? Jeg finder ikke nogen shotgun så hurtigt der. Nu hvor vi er døde tidligere før, så kan jeg altså prøve at lande det her nye sted her, som er sådan et lidt grønt område. Med det der vand der, der kan man nå helt specielt, hvis man rører det. Og så tænker jeg altså, at vi lander her lige for at lute omgang, så jeg kan forhåbentlig finde en shotgun. Hvad var der der? Okay, nice. Altså, den nye shotgun hedder Iron Warrior Gatekeeper. Så den skal vi også lige få testet og se, hvad den kan. Men her er det der grønne vand der. Og når man rammer det, så kan I se de der dødninger hurtigt bagpå. Og hvis jeg så hopper frem, så kan I se, at jeg er sådan teleporterer alt efter hvilken vej sådan drejer med, hvad kan man sige, piltasterne, eller med WADS. Og her der har vi Frenzy Auto Shotgun, den er stadig med. Og zup! Altså sindssygt fedt lavet. Man kan virkelig bevæge sig hurtigt rundt på den måde. Og her der har vi det nye sted, hvor der også er en medalje, man kan hente. I får taget de her sløbbevels her, så vi får lidt mere shield. Og der er noget spændende her. Der var splashes. Nice. I får kastet sådan en. Så nogen, der lige har fightet herovre. Hernede. Den der kan vi godt lige tage. Gå der. Og så. Ramte sindssygt godt. Okay, så. Ja, vi fik dig. Okay, nice. Så har vi den der. Du har faktisk også de der vinger der. Dem skal vi så meget prøve. Vi skal så lige skynde os at få healet lidt, fordi det går ikke, at vi dør. Det vil være så ærgerligt, når vi lige har fundet de der vinger der. Og så please et medkit. Og et eller andet. Bandage, det er fint nok. Lige få poppet sådan her. Og så skal jeg så meget ud og prøve at flyve nu. Vi skynder så at tage den her test her. Så vi får medkit. Det gjorde vi ikke. Der er klosters, de er altså stadig med. Jeg kan høre en til test med den. Den må altså vente. Hvis jeg tager vingerne på, så hvis jeg trykker en gang. Så flyver man op, og så kan man. Jeg flyver rundt nu. Man skal dog passe på ned i højre, kan I se en tæller ned. Og hvis det kommer helt ned på 0, så falder man altså ned og dør. Og så kan man sådan flyve rundt. Det er sindssygt fedt at lave det her. Man kan også lave sådan nogle speed boost her. Hvad der ellers, hvis jeg trykker her, så kan man sådan dodge til højre og venstre. Hvis jeg så ser nogen, jeg skal angribe, så hvis jeg trykker højre klik, så styrer man bare direkte ned mod jorden. Det er altså sindssygt lavet det her item her. Og jeg tror, man skal passe på, at man ikke bruger det for tæt på en, fordi jeg tænker godt, man kan blive læst ud af luften, når man flyver rundt. Det skal passe en lille smule på med. Og der har vi det der lyn der igen. Det skal vi så meget med. Så er det altså her, man kan få den der medalje der. Så hvis vi prøver engang, så kan man rive statuen ned. Så kommer der en PC, man skal fejle. Jeg er ret sikker på, at det er så ulve her. Okay, nice. Så kan man altså skudt de her ulve der. Det er ret cool lavet. Det er den nye shotgun. Så kan I se op i toppen. Der skal vi lige have dræbt lidt flere ulve. Det var næsten 3. Det var det der. Så burde ham der bossen komme nu. Det gør han også. Men altså ham, der har medaljen. Nu så lige skal jeg have nakket en gang. Det var shieldet, der røg der. Og så her. Det er så en, der kan gøre ret meget skade alligevel. Lad os prøve den her. Og en tredje gang. Okay, sindssygt. Det gjorde da pænt meget skade, det der. Så tager vi din
shotgun, det er en Samsung, der bare i Mythic. Og her har vi en E-medalje. Så hvis vi tager den her medalje her, så får vi altså at dem her, som vi har lige nu. Dem får vi sådan over tid, når vi har medaljen på os. I stedet for, at vi skal røre det her grønvand, så kan vi altså gøre sådan her. Og så putt der går noget tid, så får vi en tilbage igen. Så vi kan holde tre af dem. Ja, se, der kom de. Så kan man altså bruge dem. Det er altså en meget fed medalje. Jeg elsker virkelig det der med, at medaljerne de giver sådan nogle abilities. Og sådan en medalje, hvor man løber hurtigere. Også en, der giver siphon, når man dræber nogen. Altså liv per kill. Så når man dræber en, så får man altså liv. Den lyder altså også rimelig god. Så jeg tænker, vi skal rundt og prøve at finde nogle af dem. Der har vi nogle nye vinger. Ja tak. Jeg har altså 300 liv fra start af. Og skulle være en den her vej her, der har den anden medalje. Så prøv at se, om vi kan finde ham. Lige flyve op en gang. Ej, han prøver at skyde efter mig derovre. Men vi skal så meget ned, fordi man kan så godt blive laseret rimelig hårdt, hvis man har de her fingre på at flyve. Jeg tror lige, vi skal have hoppet noget mere shield. Og han bruger de der. Ja, den der tror lige, vi tager tilbage igen, fordi så skal altså lige have taget de der. Der er en der skyder. Jeg er så færdig her, tror jeg. Så skal man få poppet de her minisager. Altså 6 HP. Kom nu væk. Ikke gør noget. Og det fjerde nye sted, jeg ikke har været nu, det er altså det her sted, der hedder The Underworld. Så altså, de prøver at få land her engang. Og ikke den eneste, der tænker det, fordi der er altså 5-6 andre med. Der har vi Nemesis af jer. Det er altså stadig med. Den shotgun her. Og er super. Hvor er den dernede? Jeg brugte det der dash-effekt der. Kom så. Nice, det var første kill. Så har vi lige din mats. Du havde en grøn en. Der har vi shockwaves. Og det her, det er altså en ny en i stedet for striker af jer. Den skal vi også lige prøve. Og der har vi vinger. Super. Så tager vi minis med. Og den der, den er blå, den er bedre end den, vi holder. Men lad os lige prøve at flyve op en gang. Hvor er der nogen, vi kan dykke ned på? Han er skudt dernede. Lad os prøve. Please. Nej, så blev det bare laseret. Man kunne lade se, hvor man sigtede. Det så sindssygt fedt ud. Er der en derop? Det var første kill, og der har vi lyttet der skal vi så meget med. Og Splashes, de er så vigtige at holde, fordi at gå helt hurtigt i denne sæson her, det er endnu vigtigere, end det har været tidligere. Specielt fordi at lyttet, det kan skade igennem builds. Vi får kastet dem her, og så tager bare lige, vi popper det her backshield her. Så det ellers bare i bilen her, så skal vi lige have fundet en shotgun, fordi det mangler vi. Så indtil videre, der synes jeg, at den nye sæson, den er sindssygt fed. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad du synes om den. Der er shockwaves. Det var bare midt ud ingenting. Og tror jeg så noget hernede. Der er shockwaves, der ligger derovre. Jeg har ikke set lige nu, men der er det. Så tager vi den med. Har vi en shotgun. Okay, nice. Så skal vi ellers bare ind og prøve at få den der medalje der, som vi kan se på kortet. Og så er en, der har taget bossen ud. Så tror jeg, vi går ud her. Så tager vi shockwaves. Yeah. Men så lige blev samlet op. Stop, den kommer også. Vi går herude. Kom hårdt. Og så. Ja, vi fik der. Kom en ny ind nu. Han får 75. Yeah. Og så. Han får 36. Vi får special lidt. Og minister vil vi gerne med. Hvis jeg kan tage dem, så har du en guld SMG. Okay, nice. Så skal vi ellers bare afsted, fordi altså ondt at være herude. Det er dog ikke rundt bag ham, vi fighter med den. Nu må jeg så finde på et senere tidspunkt. Snupper altså FN's auto shotgun. Den er stadig sindssygt god. Det her grønne vand her. Jeg elsker den her effekt her, hvor man kan at dash fremad. Det er sindssygt fedt lavet. Nu må jeg så bagfra nu. Han får 23. Kom igen. Vi skal lige herover. Kom det grønne vand, så vi har de der bagpå. Jamen skyd. Altså ikke sindssygt meget liv. Der har vi flere shockwaves. Jeg tror, vi skal ned til bilen dernede. Så tager vi den, og så vil jeg spørge dem, der er taget væk. Vi har fight med 111 liv. Det går altså ikke, så vi er sindssygt nemme at dræbe. Så jeg håber, vi kan finde noget healing her ved tankstationen. Hvad giver du os? Okay, medkit. Sindssygt. Det er det, vi havde brug for. Ikke noget pixel herinde. Nej, det ser ikke sådan ud. Så har vi dem, der er taget videre igen. Der er en der lige foran. Så der er fight nu. Kom så. Kom for 93, tror jeg. Brug den der. Kom så. Jeg fik ham. Så bare i luften og kan ikke gøre noget nu. Det har så set sindssygt fedt ud, hvis jeg havde fået killet med de her lyn her. Nu er vi altså kun to lyn tilbage, og man har altså tre lyn i alt. Forhåbentlig kan vi få et kill med den lyn senere i videoen. Eller prøve at få den allersidste ud med sådan en lyn. Der er en lille frenzy. Og hvis jeg åbner min inventory, så den medalje, vi har, det er altså den, der hedder Siphon hernede. Og altså den, der giver liv per kill. Så når vi dræber andre, får vi liv, hvilket er sindssygt fedt. Og de her ikoner, der kommer op, det er altså på et tidspunkt i spillet, der kan man se dem. Og det er altså sådan nogle våbenbunkers, hvor man kan gå ned og op på den våben. Han spiller tæt på. Han får 43. Konet. Han får 82. Ja, det var endnu et kill. Så Fancy Auto Shotgun er stadig rimelig god med den. Der har vi altså Gatekeeper. Den tror jeg, vi tager for lige. Det er meget sjovt at prøve de nye våben. Og den der nye Assault Rifle, den er altså også mega god, så lad os prøve at tage den. Så har vi noget rimelig vildt ud, vil jeg sige. Vi har stadig to lyn tilbage, så hvis vi finder det her lyn sted, skal vi lige have byttet den ud, hvis den har tre. Men tæt på. Han får 42.
Så meget godt. Den der, den har Speed Mac. Den skal vi have. Vi har den der. Den har ingenting. Så skal vi helt klart have den med. Jeg lider bombots på. Skulle der en, der skyder heromme. Så vi kan prøve at shockwave og så bare bruge masser af lyn. Og jæt. Lad os prøve. Angrib. Hvor der? Ej, jeg ramte det ikke. Han får 10. Storm kommer nu. Au. Ramte hårdt. Jeg er sindssygt slidt. Jæt. Nu har jeg ikke givet væk. Og her der har vi altså sådan en der våbenbunker med den. Altså en, der har været hernede. Men der kan man altså få noget sindssygt loot, der er sådan tre af sådan nogle der sindssygt test. Jeg tror faktisk, vi tager en frenzy shotgun. Så lad os lige gå herover til, fordi så kan vi lige opgrade vores våben. Lige gøre sådan der, så der ikke kommer nogen og jeg skyder os i ryggen. Det vil ikke være så fedt. Og her der tager vi drop mag på. Så tager vi den der foregrip. Reduce recoil. Yes. Så er det drum shotgun. Der vil godt have flere skud i. Så tror jeg faktisk, det er det eneste. Så har vi fået op på deres svum, og vi er nede på, at der kun er tre tilbage. Og de to andre, de fighter altså lige derovre. Og jeg er så klar med den her lightning her. Lad os lige holde øje med i busken. Altså, nu er en fight, jeg er gang i. Storm den altså også ved at lukke ind nu. Jeg tror ikke, det er den derovre. Så ikke, man kan markere det. Jo, det kunne jeg godt. Vi er lige præcis ikke inde. Der er kun en tilbage. Der. Hej, du skulle kunne rammes én gang. What? Jeg troede, du havde meget mere liv. Jeg bare de laser, der så bruge. Jeg lønede bagefter, men ja, det nåede jeg ikke. Så det var altså mit første solo ind i sæson 2. Og her der har vi Chapter 5 sæson 2 Windglideren. Den er i guld af det hele tiden. Den er mega nice. Skriv ned i kommentarfeltet, hvilke talenter du godt kunne tænke dig at se. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.